Jamen, jeg får lov til at byde velkommen så af hjertet. Velkommen til alle på vores tirsdag. Og specielt velkommen til vores gæster, men også til vores mænd, der er her hver dag. Absolut. Jeg håber, vi får et par gode timer sammen og tale om minderne i 10 år. For det har virkelig gået meget gennem 10 år. Og for mig har det været fantastisk at følge, og vi kunne samles om det her sted med masser af gøremål i standsættelse, som bare blev udført, uden at nogen har haft debat. Og vi har stadig mange gode aktiviteter. Men der er også rigtig mange gode samtaler, der har bibragt vores mænd at komme af med trykket og tale om livsspekulationen. Vi har holdt konceptet Svend skulder ved skulder, og der knyttes bånd og venskaber på alle faconer. Til dagen har vi udarbejdet en slags billedbog over de 10 år, og det kunne sagtens have været på dobbelt så mange sider, men det skal stoppe et sted. Jeg håber, I vil tage en bog med hjem. Måske lægge lidt penge, hvis I har råd til det. Og så vil jeg nyde at læse om vores flotte udvikling. Håber, I vil gøre i 10 år. Hjertelig velkommen. Henning, det er dig nu. Du skal have den her. Det er ikke for ud af vejen. Ja, jeg er med. Du skal da lave lidt for pengene. Det skal jeg på. Og jeg har endda taget kage med, vil jeg sige. Ja, man skal optage noget. Ham der, Torsten. Værsgo. Så jeg tror, jeg starter med at sige værsgo, Per. Tillykke med de 10 år. Det er et lille gavekort til karisebæren. Ja. Så kan man købe sig et stykke kage. Ja. Nå, og så ved jeg ikke, hvor sund kage er, men det er meget sundt. Ja. Og meget kage er meget sundt. Ja. Nå. Ikke høre mig? Nå, jeg tror ikke, det er. Ja. Jeg skal prøve at tale så højt, jeg kan, Poul. Tak. Ja. Og man kan jo også komme lidt tættere på, hvis det kniver med at høre. Nå. Jeg vil starte med at sige, kære alle sammen, allerførst et kæmpe stort tillykke med Mænds Mødesteders 10 års jubilæum. Da jeg sådan skulle forberede min tale til i dag, gjorde jeg lidt som jeg plejer. Jeg skrev ud til dem, der inviterer. Er der noget, man gerne vil have, jeg fremhæver? Og tak for det, I har sendt tilbage. Så spurgte jeg i min forvaltning, og det er særligt over i sundhed og omsorg, fordi at de jo er tæt forbundet med jer, helt fra start og til i dag. Og så skrev jeg også lidt selv ned. Og inden der var gået ret lang tid, så havde jeg til mindst en halv times tale. Jeg lover, det ikke bliver en halv time. Men til gengæld så tænker jeg, at det er et udtryk for, at I og Mænds Mødesteder er et sted, som mange synes noget om, mange synes er vigtigt og meget, og der er meget godt at sige, og det vil man gerne bidrage med. Og summen af meget af det handler i virkeligheden om det, vi også i mange andre sammenhæng taler om, som vores stævnske fællesskaber. Og de her fællesskaber, de handler jo om at være sammen om noget meningsfuldt. Det handler om at tage et ansvar, og også et ansvar for mere end sig selv. Og det er jo lige præcis noget af det, jeg i hvert fald synes, der kendetegner Mænds Mødesteder og alle jer, der er omkring det. Der er meningsfulde aktiviteter. Jeg er kæmpe misundelig på jeres lækre træværksted. I tager et ansvar, og så skaber I de her fællesskaber. Mænds Mødesteder på Stevns var måske ikke det første sted i Danmark, men i hvert fald et af de første steder, hvor at man lavede et fællesskab af den karakter, som I gør. Og det viste sig meget hurtigt, at jer, der var med fra start, I var simpelthen mænd for at skabe et sted, der simpelthen blomstrede fra dag 1, og skabte udgangspunkt i de her meningsfulde fællesskaber og aktiviteter, der er herude. Så har I også jeres eget hus. Og det er jo et hus, som løbende er blevet sat i stand. Der er både nogle sponsorer bag, men der er jo ikke mindst også en masse arbejdstimer og frivillighed fra jer. Jeg vil sige, at det er utrolig godt gået. Og der er ingen tvivl om, at I vil det her sted, og I vil hinanden. Og jeg synes også godt, at jeg kan tillade mig at sige, at både jeg og mine forgængere på posten og Stevns Kommune støtter op omkring Mænds Mødesteder. Og det gør vi af mange grunde. Vi gør det ikke kun fordi det er hyggeligt at ses, vi gør det også fordi vi mener, det er vigtigt at have et sted som det her. Og ligesom for at understøtte det en lille bitte smule, så kan man jo kigge rundt til andre end os, der lige er her. Nogle af dem, der beskæftiger sig med at undersøge og forske i, hvad er det, der gør både noget godt og noget skidt for os. Og en af de ting, som gentagne undersøgelser viser, det er jo, at vi som danskere
generelt har en dalende trivsel. Altså vores mentale sundhed og trivsel er for nedadgående. Vi er stadigvæk et af verdens lykkeligste folkefærd, men der er noget, der måske skal bekymre en lille bitte smule. Og nogle af de ting, som mange undersøgelser viser, det er, at der er flere og flere af os, uanset alder, der føler en form for ensomhed. Der er også flere og flere af os, der oplever en form for travlhed, stress, pres i hverdagen. Så er der nogle sociale medier, som også kan lægge i hvert fald beslag på noget tid. Og så er der sådan en høj grad af individualisering. Altså det er meget individet, der er i fokus. Og nogle af de ting af det, der vi får at vide, det er det, der er medvirkende til, at vores mentale trivsel bør have lidt fokus. Vi bør være opmærksom på, at det skal gå den anden vej. Men så er det sådan, at vi jo heldigvis også er løsningsorienterede. Så der er jo lige så mange, der forsøger at finde ud af, hvad er det så, der gør noget godt for os? Hvad gør noget godt for vores livskvalitet? Hvad gør noget godt for vores mentale trivsel? Og nogle af de fællesnævner, der er, og som der jo så er meget stor sikkerhed på eller omkring, at de gør en forskel, det er, at det gør noget godt for os, at gøre noget aktivt, gøre noget meningsfuldt, og gøre det gerne sammen med nogle andre. Så når vi kigger på forskningen, så ved vi altså godt, hvad vi skal gøre for at fremme det, der måske kunne bekymre, eller fremme vores trivsel og livskvalitet. Og hvorfor er det så vigtigt at snakke om det? Det der med den mentale trivsel, det er det, fordi når vi trives, så har vi det bedre, så er vi simpelthen mindre syge. Og det er jo vigtigt i forhold til vores fællesskaber, om det så er familien, der er hjemme, er det på arbejdspladsen, eller er det et sted som her, så gør det en positiv forskel. Og der er I altså som Mænds Mødesteder for mig at se et af de gode eksempler. I gør en positiv forskel. Og det gør I jo netop fordi, at I er med til at skabe for alle dem, der kommer her, meningsfulde fællesskaber. Mænds Mødesteder, det er et sted, hvor man kan komme, som man er. Man kan deltage i det, man har lyst til, eller overskud til. Og så kan man være noget mere og andet end sig selv. Det er fællesskab, det er nærvær, og det er en oprigtig interesse for hinanden og hinandens velbefindende, der optager jer her. Der er allerede gået 10 år, og nu tager I jo så hul på et nyt årti. Og hvis jeg skulle have et lille beskedent ønske i den sammenhæng, jamen så skulle det bare være helt enkelt, bliv ved og hold fast. Ræk ud til de mænd, I møder på jeres vej. Inviter dem med ind i jeres fællesskab. Byg bro til kommende generationer. Altså også nogen, der måske ikke lige umiddelbart står og kigger jeres vej, men som måske over tid bare, at de ved, at I er her, gør en forskel. Inspirere hinanden. Tænk nyt. Og benyt jer af de muligheder, der dukker op på vejen. Som kommune, der vil vi i hvert fald fortsætte med at bakke op, hvor vi kan. Og en af de tilbagevendende ting, det er jo den årlige sundhedsdag i uge 24. Der kommer vi som kommune forbi til en snak og tilbyder et sundhedstjek til dem, der kunne have lyst til det. I år det er den 11. juni, og jeg håber, der bliver fuldt hus. Der er nogle af os, der kommer fra kommunen den dag, også til stede i dag. Så kig forbi, om ikke andet, til den gode snak. I dag der er I jo, så vidt jeg ved, allerede 90 medlemmer. Så på den måde, der har I jo allerede vist jeres værd, og at det er en bæredygtig forening. Og så lovede jeg, at det ikke skulle tale for længe, i hvert fald ikke en halv time, så nu nærmer jeg mig det, jeg gerne vil sige til allersidst. Og det er jo bare gerne sige tak til alle dem, der har været med på vejen, både i opstarten og visionen, og så også, da I så blev til en forening, og alle dem, I er i dag. Det har været inspirerende at følge med på sidelinjen, og det er imponerende, hvad I har nået. Så kæmpe respekt for jeres arbejde, og tillykke med jeres meningsfulde fællesskaber, som fremmer trivsel og livskvalitet hos den enkelte og hos os alle sammen i fællesskab. Så kæmpe stort tillykke med jeres første 10 år, og så tænkte jeg, at vi måske skulle råbe et hurra for foreningen. Vi har ikke noget, vi kan sige skål med, men det er heller ikke nødvendigt, tænker jeg. Så hvis jeg må have lov, jeg ved ikke, Per og Morten, det er jo jer, der er formand herude, må jeg have lov at råbe, så kommer du ikke med op, Per, måske? Og altså Morten, er han helt trådt væk? Eller er han ikke fungerende formand? Nå. Jeg tror væk. Er han det? Nå. Okay. Men skal vi ikke råbe 3 korte og et langt? Ja. Så Mænds Mødesteder, længe leve! Hurra! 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 Hurra!
Tak. Og tillykke. Tak skal du have. Det er ondt.